Gang hjertelig velkommen ombord. Vi var der lov tættere på service og ned til København. På SAS Plus så har vi fornøjelsen at byde på goddag 8, snacks og drikkevarer, kaffe og te. Og på SAS går har det mulighed for at købe på goddag 8, snacks og drikkevarer. Og i vores menu, som ligger i stolen, kan du finde over til os fra Visa. Og det har været en stor hjælp, hvis du har kreditkort, der gør penge parat. Kaffe og te er dog gratis. Og så kan vi også oplyse, at vi er ved at installere wifi med høj hastighed på vores kortruteflyver, og at wifi findes tilgængeligt på dette fly. Du finder instruktioner i stolen, og brug gerne supportchatten, hvis du har brug for yderligere hjælp. Wifi er gratis for vores pluspassagerer, eurobonus, diamant og fuldmedlemmer. Passagerer, der rejser i SAS Go, betaler en afgift for tjenesten, og prisen kan findes på vores institutionskort.